Danmark mangler der 24.000 studieboliger. I København alene mangler der 9.500 studieboliger. Sidste år steg boligpriserne på små lejemål med 20%. Vi laver flytbare studieboliger ud af gamle skibscontainere og sætter dem på de tomme arealer i de danske store byer. Så principielt så vil vi kunne løse hele manglen på billige studieboliger på den her måde. Vi har som udgangspunkt, at vi skal tjene penge på at løse samfundsproblemer. Vi mødte hinanden på universitetet og blev ret hurtigt en del af sådan et NGO-miljø, hvor det meget handler om, at der er nogle kæmpe problemer, og der er nogle synder, og der skal laves nogle kæmpe store politiske aftaler, der skal løse det her. Vi blev simpelthen bare så trætte af, at der ikke blev lavet noget konkret. Det var snak, snak, snak. Det var papir, papir, papir. Et af mine forbilleder er Arnold Schwarzenegger, og det er han fordi, at han har formået at skabe nogle helt vilde resultater inden for en lang række områder. Bodybuilder, verdens stærkeste mand, guvernør for verdens fire største økonomi, dagsforudsættende inden for os for bæredygtighed faktisk. En af verdens mest anerkendte og eftertragtede skuespillere. Anerkendte skuespillere til noget også, der skulle nok se. Predator. Den var fed. Terminator 2. Jamen, jeg tror, at vores største styrke i det her projekt er, at vi ikke ved særlig meget om det, vi laver som udgangspunkt. Og det er nok en god ting, fordi det har betydet, at vi har skulle spørge en hel masse folk undervejs. Og det har hjulpet os med at få en masse folk med ombord. Folk vil gerne bidrage til noget, hvis man snakker op til folk. Og det har vi gjort hele vejen igennem. Det er super banalt, men altså, vi vil gerne gøre verden til et bedre sted. Og vi synes, der er noget, der er godt i verden, og vi synes, der er noget, der er super dårligt. Og vi vil have mere af det gode, og vi vil have mindre af det dårlige.